Var det en sand, der gjorde det? Ja. Prøv du at slukke. Prøv du at trykke på den. Wow. Hva? De lyser flot op, nogle af dem, hva? Nogle af dem kan man slet ikke se, kan lyse, vel? Prøv at trykke sidste gang. Prøv at være det vildt, hva' Oliver? Ja. Skal vi gå i botanisk have?